Hej og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en fødselsdagshaul. Jeg har fødselsdag den 9. marts, og det er tid siden, så en lidt forsinket fødselsdagshaul, men jeg tænkte bare, det kunne være sjovt at lave sådan en fødselsdagshaul. Så den første ting, det er egentlig bare den her lampe, og der er ikke noget strøm på, så. Men ellers er bare sådan her, og jeg er sindssygt glad for den. Den næste ting, det er egentlig bare den her hund. Og den kan sådan bevæge sine ben og sådan hoved og sådan noget, så det er også mega fedt, og den er mega flot. Næste ting, det er de her tre. Det er de her tre knippis. Og den er også sindssygt glad for. Den næste ting, det er det her cover. Og sådan en. Oh, no. Det her cover, det er sindssygt godt, faktisk. Altså sådan sindssygt godt, jeg elsker det. Og ja, og det er fordi min yndlings farve er blå, så jeg tænkte, at jeg ville have et flot cover, fordi jeg tænkte det. Men den næste der ting er, at det er den her halskæde, og det er fra Pico, ja. Og den er sådan her, og der er sådan en lille sten på, og det er bare lidt mere nuttet. Så den er jeg sindssygt glad for. Den næste ting, det er den her dagcreme. Og det er bare, fordi jeg mangler en dagcreme, så. Det er bare den der flotte dagcreme, og den er bare helt uden. Den næste ting, og jeg siger ikke den næste ting, jeg viser bare. Så er der den her ring, og den der fra Maria Black, jeg ved ikke hvad der. Men den ser sådan her ud. Jeg er også rigtig, rigtig glad for. Den næste ting, det er egentlig bare den her lysestage. Sådan her ud. Den er jeg også virkelig glad for, og det er bare sådan hvid og nuttet og lille og sådan noget. Det er rigtig flot. Den næste ting, det er egentlig bare den her AirPods cover. Ja, AirPods cover i lilla, og jeg har faktisk troet, at det er blå, men det er jeg, har jeg allerede brugt. Så. Det var bare det her. Så den næste ting, det er den her. It was at this moment that he knew. He fucked up. Der røg lige sådan den her af. Den her røg lige af, så. Men det er bare sådan en toilettaske. Sådan. Så er der noget inde i, og den er i hvert fald virkelig, virkelig glad for. Den er mega pæn. Så en af de næste ting, det er den her halskæde. Og det er bare sådan et lille bitte hjerte. Og det synes jeg også er mega nu. Og den er faktisk, det kan jeg huske fra, den er fra min storebror og storesøster og mærket det på en lille kur i den. Den sidste ting, det er, nej, den anden sidste ting, det er her parfume. Den ser sådan her ud indeni. Og den er sindssygt god, og så dufter så godt, og der blomster. Det er så godt. Den sidste ting, det er egentlig bare, den jeg filmer med lige nu, det er sådan en telefonholder. Billedet op af den her. Ja. Det var egentlig bare alt for den her video. Tusind tak, fordi du var så med. Husk at subscribe, og så ses vi bare i min næste video.